Altså folkens, og velkommen til en video. I dag skal vi simpelthen spille noget mere Minecraft inde på min dejlige server her, som er sponsoreret af en nice hosting, som I kunne se i starten. Jeg så lige, at der var en lille creeper der. Der er simpelthen noget, som er sket ved en fejl. Det er fordi, jeg bruger også den her server, så har jeg bare et map inde på FTP'en. Men så ved en fejl, så har mine venner... to sekunder. Så har mine venner kunne komme ind, nogen jeg spiller med nogle gange, Minecraft og sådan noget. Så de har kunne komme ind, og han har simpelthen været inde og sætte en helvedes masse skill, har jeg hørt. Så han har skrevet, hvad skal du bruge hullet til? Og jeg ved ikke, om det er det her hul her, eller hvad han mener. Men ja, der er i hvert fald, der skulle være nogle skilt rundt omkring, så det bliver også sjovt nok lige at gå og opdage dem. Der er også noget her. Going for XP, look, der er hest. Jamen tak jo. Det må vi lige prøve at gå rundt og kigge lidt, hvor fanden der er et skilt der, kan jeg se. Jeg ved ikke, hvor mange, der er et skilt mere derovre, kan jeg også se derovre. Men jeg ved sgu ikke lige, hvor mange, hvordan det kommer til at gå. Men ved at han har været inde, så er vi måske heldige, at noget korn er groet op. Kornen her. Ja. Er groet op. Så det ville da være lækkert, nej, i hvert fald. Har gemt 9 skilte i alt, hvis du kan finde alle. Okay, så det bliver sådan en lille challenge nu, eller hvad? Så tænker jeg da bare, så kan vi vel tage skiltene med. En. Så skal jeg i gang med at lede efter skilte. Lille ørken alligevel. Ja, tak. Det er 2. Skal det 1 der? Kan vi se andre? Der var nogen herovre, jo. Han er mine. Har han givet at være helt dernede og sætte det? Det kunne han godt finde på. 3. Fire. Hold kæft, mand. Han sagde godt til mig, at han havde været herinde, men og sætte nogle gaver til mig, eller sådan noget, har han sagt. Det ved jeg sgu ikke. Og husk, at hvis I ikke får set de andre episoder, hvor at, blandt andet vi har snakket om texturepack og lignende, så kan I gå ud og tjekke dem ud. Eller kan I selvfølgelig bare tjekke texturepack nede i bunden. Men jeg vil da foreslå jer at se de andre episoder også. Prøv at se, hvor fanden er... Hvad fanden var det? Raw chicken, tror jeg måske. Tror jeg måske det var. Men jeg skal da ikke kunne sige det. Lad os lige prøve, hvor fanden kan det skilt være, mand? Jeg ved simpelthen ikke, hvor fanden de kan være, de skilt. Er det hernede måske? Nej. Lige tage et kul med her. Det kunne vi så ikke få det hele med af. Men hvad fanden? Hvor fanden kan han have stillet resten? Skal vi have kun fået en 4? Det vil sige, der er 5 endnu. Ni ikke endnu. Hvad fanden snakker jeg om? Det er da meget en stor challenge her. Fordi han har ikke rigtig givet mig nogen hints med hvor fanden de kunne være. Okay, der var jeg. Wow. Hvis det der det spawnede hvad hedder det af sig selv. Hold kæft hvor godt. Hold kæft hvor godt egentlig. Det er jo nærmest allerede en farm med. Hold kæft hvor godt, mand. Det er sgu da imponerende. Hold kæft det... Hold kæft jeg er glad nu. 100 stykker her. Hvordan kanin? Der er sgu kaniner herovre. Giv videre, om vi skal prøve at få kigget, om vi kan få logget sådan nogen over til vores farm. Det kan da være mega fedt. Og det er der. Der er et skilt. Jeg kan se et skilt herovre. Der er et skilt. Yes. Fem noget af en challenge vi har fået for os her. Jeg ved godt det her det bliver en meget underlig episode, men jeg vil altså gerne prøve at finde alle de skilte her. Det tænker jeg, det vi måske gøre. Håber ikke her. Men fanden altså. Nå, men så mangler vi jo stadig 5 skilte. Hvis det ikke var H, så nej, nu skal jeg lade være. Hvor fanden kan de skilte være? Han har måske gået længere den her vej. Jeg fatter det simpelthen ikke lige nu. Lad os lige prøve at... Nej. Hvor fanden er de skilte? Mange 4 skilte endnu.
Der, yes. Rip, den blev dræbt af edderkop. Okay, det vil sige han... Næh, han har været hen og sat skiltet. Han har været dernede. Han har ikke været dernede, har han? Nej, det tror jeg sgu ikke. Det ved jeg sgu ikke lige, hvor fanden. Nu er det sgu blevet nat. Hvor fanden kan der være flere skilt henne? Hvor fanden går man ind i den farm her? Jeg skal lige... Her. I hvert fald. Hold nu kæft, kører man. Hold kæft, så kunne jeg lige høre, der kom en mere et eller andet sted. Jo. Du er helt over, hold kæft. Hvad så kører? Der skal ikke nogen lå her. What the fuck, man? Hvorfor fanden kan jeg ikke huske, hvordan det er, man? Man er ikke færdig, den der. Var den sgu. Vi kan i hvert fald få mere nogle kyllinger ind. Okay, super. Vi har to weed. Det passer bare totalt perfekt, det her, mand. Det er fandme jorden her. Godt, dræb en mere. Godt. Og så skal vi have kigget her. Der er hvor mange høns? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det vil sige, vi kan godt dræbe 2 her. I hvert fald, så har vi 4 endnu. Super. Så kan vi lige gå herind til vores hus her igen. Her. Og så lige smide ting i. Kom med at komme, hvis der er en. Ja. Tak for dit string, det skal jeg faktisk bruge. Vi har lidt string nu. Det er desværre ikke nok, tror jeg. Hvor mange af dem? En uldblok. Det er ikke nok til en seng. En seng, det er det, vi lige står og mangler nu, faktisk. Det der skal vi ikke, det der skal vi faktisk bruge det kul her. Jeg kan bare smide i ovnen. Det var færdigt, det der kød der. Jeg kan bare smide det der i. Og sådan der. Så har vi vist allerede mere kød her. Jo, to stykker. Læg det dernede. Og tror vi tager det der stykke kul. Tjekker lige her. Går lige ind i min crafting. Jeg ved godt, at man ikke skal ind i et crafting table for det, men... Prøv at se. 48. 52. 53. 56. 60. 64. Godt. Skal lige have lagt det her i. Og så har vi faktisk 64 fakler. Lidt pisse irriterende at se på, at de bevæger sig. Men det går nok. Kan vi lige sætte det lidt rundt omkring her. Ej, det må I fandme undskylde her. Han gør min hund virkelig meget, og det... Hvad fanden? Der er virkelig mange ting efter mig lige nu. Må I fandme undskylde her, fordi det er fandme irriterende at høre på det der. Hvad? Nå. Men ja, lad os komme videre med at komme... Ja, hvad fanden skal vi egentlig? Vi kan lige sætte nogle fakler her også. Bare lige... Vi kan faktisk gøre noget. Jeg ved ikke, om det bliver kommer til at se dumt ud. Lige prøv at gøre det. Ej, hold kæft, man. Min hund gør altid, når min mor hun kommer hjem. Min mor lige kommer hjem, hvis I skulle have tvivl. Det kan man måske ikke bare sådan lige. Nej. Nå. Den er der da i hvert fald. Så ryger man heller ikke ud, når man står her. Det er ikke lige... Jeg ved ikke lige, hvad det er, det med det. Oh shit, der kom en zombie. Ja. Hvorfor er det, de vil op på min fucking... Hvad er op her på? Det fatter jeg simpelthen ikke, men lad os bare lige prøve at kigge lidt.
Jeg synes bare, jeg vælter rundt i det samme her hele tiden, mand. Lige tage det her og lave en jernpickaxe. Så vi kan komme ned og få hugget nogle flere materialer. Nej, yes, let's go. Let's go down in the dark, dark place. You know what I'm saying, bruh. Jeg er faktisk, jeg er ikke så god til den textpack endnu, så det er sådan lidt at vide, når der bliver mørkt her. Her! Er det ikke her, er det ikke den her, du optager fra? Oh my god. Det var 7 skilte. Lad os bare komme i gang med at mine rundt her. Det skal vi også bruge lidt tid til at gå med. Det kommer nok til at blive sådan i de næste par episoder. Så kommer vi mest til at skal prøve at skaffe ressourcer. Og så selvfølgelig få udvidet vores farm lidt. Sådan at dyrene kommer til at spawne. Og så senere hen så skal vi have bygget et hus. Og så kommer der også nogle personer med ind, ved jeg. Ved jeg, selvfølgelig ved jeg det. Det er mig, der laver det her pis her. Eller pis, det er det ikke. Ikke hvis folk de kan lide det, så er det ikke pis. Hold kæft, mand. Så mangler vi 2 skilte. Det vi finder dem nok i løbet af, af tiden vi er her, håber jeg. Jeg kan lige prøve at spørge om på det tidspunkt om hvor langt man skal ind, eller hvor langt man skal ind i den skov derop for at begynde at finde. Fordi jeg synes det virker som om man skal rimelig langt ind, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg ved ikke om vi kommer til at bruge det sten her. Jeg kan godt hugge det og tage det med, hvis det var. Der er måske meget af det. Jamen, jeg kunne sgu ikke forestille mig, at vi kommer til at bruge det, men lad os bare lige lave lidt af hulvær her. Og det gør sådan her. Så kan man i hvert fald se, hvor det er. Det er det vigtigste, ikke? Nå, vi får da også hugget lidt nu, kan jeg mærke. Eller kan jeg se, hedder det. Kan den snakke om, kan jeg mærke. Ja, det er fandme hårdere. Om så igennem det hele her. Så snakker jeg, at vi må finde noget godt. Vi er der på laget, har vi ikke? Hvor er nummer kig? Jo, nej. 15. Vi er ikke engang nede på laget endnu. Hvad fanden har jeg så gang i? Ej, det er dumt, vi er ikke med så meget. Nej, jeg er dum jo. Vi er jo ikke engang helt nede endnu. Nej, jeg er dum. 15, 14, 13, 12. Vi kører ned 12. Eller er min værme blevet hævet. Det kan også godt ske. Har noget redstone, hvis. Prøv at se der. Nu kommer vi ned på laget over alle lag. Nu begynder vi at finde ting. Kommer nok aldrig rigtig til at bruge redstone til noget, men det, vi har da i hvert fald fundet det nu. Kan vi lige gøre hånden her. Og så tænker jeg lige, så kan vi lige fjerne en fakkel her. Så sætte den, hvor der faktisk er brug for den. Hernede. Så bliver jeg stadig lyst op. Og hele lortet. Hele lortet. Det vi faktisk, det jeg allerhelst vil finde endnu, det er faktisk guld. Fordi et guld, det kan man det kan vi lave et ur med. Og når vi så er for eksempel nede i minen, så kan vi tjekke, hvornår det er. Det er nat og dag. Fordi jeg vil helst gerne bruge natten på at være hernede, indtil vi får bygget en seng i hvert fald. Det må jeg sgu indrømme. Det skal sgu være ærligt. Men så tænker jeg lidt, at vi skal have lavet mit hus på et tidspunkt. Sådan, i en af de kommende episoder her. Og så skal vi også have lavet et slags gæstehus, til når der kommer gæster med ind. Det kunne i hvert fald være fedt nok, tror jeg. Men jeg har ikke nogen idéer til, hvordan man kan bygge det. Så det bliver lidt spændende måske. Lige få lavet det her redstone. Ja, vi finder rimelig meget redstone. Det er pisse irriterende, fordi jeg kommer nok ikke til at bruge det her redstone til en skid i sidste ende. Og så er det bare spild. Spild, spild, spild. Masser af det. Masser af det. Så er der kraftet med laver. Jeg kunne lige se, at der skulle være en fakkel der. Hvor langt er der mon op?
hvis det er, så går vi lige op og henter en spand vand, fordi det kommer til at kan hjælpe os rigtig meget på det her lava her. Fordi ellers skal vi til at dække det med sten og sådan noget, og måske der er diamant derinde, og ja, hvem ved. Så det vil være fint nok lige at få gjort det. Og i hvert fald også noget lava der. Skal jeg i hvert fald ikke nå noget ned. Kunne man i hvert fald høre. Nå, så er vi ved at være over. Det skulle blive en dag igen. Nu på at tjekke herovre. De er lige færdige, ikke? Det var det, der er. Det er faktisk en god mark, vi har fået lavet os her, fordi det giver os lidt af det hele. Det giver både seeds, som vi skal bruge til, til dem her. Og wheat, som vi skal bruge til dem her. Ja, okay, der var en, godt nok. Okay, hvad var det nu lige, vi skulle have op? Vi skulle have vi kan lige læse af for det første. Så skulle vi have spanden med ned, hvor der så skulle være noget vand i. Det skulle vi have med. Yes, og så skal vi lige lægge det der i. Lige have et par stykker kød med. Den er, behøver vi egentlig ikke have med. Godt nok, så kan vi lige gå ned og hente noget vand. Og så kan vi komme ned i minen igen. Og få tjekket det rum ud dernede. Det kan være, vi, altså jeg er lidt fristet. Jeg kan godt lide at lave de her sources, hvis man kalder dem der, hvor der er uendelig vand i. Der hvor man bare kan blive ved med at tage vand. Men jeg ved sgu ikke lige helt. Åh nej. Jeg vil lige løbe herhen. Jeg vil lige have en bøf også. Nej. Åh nej. Okay, lad os få fyret noget vand i. Der er ikke en skid. Men ja, vi er i hvert fald nede i minen nu, så mange tak fordi I gad at give med. Vi ses i en kommende episode. Hej hej.